derude, og god aften, hej. Og velkommen herind i EUX-rummet, hvor vi i aften vil fortælle lidt om de to retninger, vi har på Next inden for EUX. Den ene, det er business, og den anden, det er teknisk. Jeg kan lige fortælle, at jeg hedder Lea og arbejder i uddannelsesrådgivning, hvor jeg er eventkoordinator. Så modsat mine andre kollegaer, der er uddannelsesrådgiver, så ved jeg ikke helt vildt meget om hverken EUX business eller teknisk. Men heldigvis så har jeg taget eksperter med. Gitte, der er vejleder ved EUX Business, og Morten, han er faglærer på EUX Teknisk. Og på chatten, der har vi Mille Hauer, som er elev på EUX Business. Og et helt andet sted i landet, der har vi Adam, der er elev på EUX Teknisk. Så undervejs i løbet af aftenen, kan I bare stille spørgsmål ind på chatten, og så skal vi nok tage dem løbende i programmet, og ellers så vil de sidde og svare på det. Ja, mens vi snakker her. Men skal vi egentlig ikke bare komme i gang til dig, Gitte? Ja, ja, og starte her. Altså, som vi hører her, jeg hedder selvfølgelig Gitte Rasmussen, studievejleder på Next, på businessområdet. Jeg er også underviser i fagene virksomhedsøkonomi og erhvervsinformatik. Og jeg skal fortælle lidt omkring EUX'en på businessområdet. Og der vil jeg gerne vise jer en lille slide. Det var ikke den. Det var den her. Det var den der. Ja, sådan. Og der er et billede af både EUD, EUX Teknisk og EUX Business. Og lad os lige fokusere på EUX Business til at starte med. Den er delt op i et grundforløb og et studiekompetenceforløb og så noget praktik. Den orange kasse, grundforløbet, den består faktisk af to dele, nemlig et grundforløb 1, som var et halvt år, og et grundforløb 2, som også var et halvt år. På grundforløb 1 kommer man ind lige fra folkeskolens 9. eller 10. klasse, og der har man tre C-fag på det første halve år her. Og det er dansk, og det er samfundsfag, og det er engelsk på C-niveau. Så har man også nogle andre businessfag og business cases, og nogen har innovation. Der har man sådan lidt forskellig undervisning. Det første halve år, det går faktisk med at snuse lidt til, hvad er det her business for noget. Så går man videre på det, der er grundforløb 2, og der vælger man en af fire retninger, som jeg viser lige om lidt. Og der har man også nogle businessfag. Så når det halve år også er gået grundforløb 2, så går man videre til det studiekompetencegivende år, altså EUX-året. Og det er, som de siger, det er var et år, og der får man gymnasiefagene dansk på A-niveau, engelsk på B-niveau, og så har man handelsskolefagene på C-niveau, altså de samme fag, man havde på grundforløb 2, men på højere niveau. Så har man noget erhvervsjura, og man har nogle valgfag, og man skal lave erhvervsområdeprojekt, ligesom man har på gymnasiet. Og efter de to år, så har man studenterhuen i hus. Så går man videre i systemet, det vil sige, at man skal ud og finde sig en elevplads inden for en af de fire businessområder, som jeg viser lige om lidt. Og der skal man være elev i to år. Og man er altså ikke færdig med at gå i skole, når man er elev. Der skal man tilbage på skolen og have nogle speciale fag, der lige er målrettet den businessuddannelse, man nu har valgt. Og efter fire år, så har man altså bare sit studenterbevis i hånden, og man har også sit faglærte bevis i hånden inden for en af de fire områder. Ja. Så godt. Kan du ikke skifte videre, så vi lige kan se, hvad der er for nogle områder? Ja. Ja. Altså, det er simpelthen en forklaring på, hvordan business er bygget op. I kan se her, grundforløb 1, dansk, engelsk, samfundsfag, er obligatorisk, og man skal til eksamen i det, de her fag. Og når det er halve år gået, går man videre til grundforløb 2, hvor man har de der handelsskolesfag med afsætning, virksomhedsøkonomi, IT står der her, det er blevet lavet op, det hedder erhvervsinformatik nu. Man har organisation og matematik C, og så er der, kan I se, med meget lille skrift her, der står uddannelsesspecifikke fag. Og det er en af de fire retninger, som hedder enten handel, detail, event, eller kontorassistent. Når det halve år er gået, og man også har været til eksamen her, så skal man videre til gymnasieåret, EUX-året. Så var det 3. G gymnasiet, almindelig gymnasie, og med de fag, som jeg har nævnt en gang. Og derefter to år som elev. Jeps. Jeg tænker, skal man tage alle fire år, eller kan man godt nøjes med de første to år, og hvad har man så muligheder? Ja, og så efter, når man står med studenterhuen, så kan man vælge enten at blive elev to år, eller man kan vælge at læse videre på en akademiuddannelse, eller man kan læse på CBS.
Det kan godt være, at man skal have nogle suppleringsfag, alt afhængig af, hvad man gerne ønsker at komme ind og læse. Men det er en mulighed, og det er der også nogen, der vælger at gå. Altså de her 2 år, det går rimelig hurtigt, og så hurtigt videre i systemet. Men man står så altså godt ved også at tage sin praktiktid, for det er der, man lærer ligesom faget rigtigt at kende. Ja. Jeg tænker også, i forhold til grundforløb 1, hvis man nu har valgt et andet grundforløb end business. Altså et teknisk grundforløb for eksempel. Ja. Jamen, altså det halve år, det er sådan en forsmag på, hvad vil det sige at starte på en erhvervsskole. Og så kan det godt være, at man har valgt frisør, eller hvad hedder det, beauty and fashion, eller hvad hedder den, building and construction, et andet grundforløb. Men der er man altså frit for at vælge, hvilket grundforløb man vil, okay. Altså til grundforløb 2. Så det er lidt gratis, kan man sige. Ja, det er det. Det er en lille forsmag på det. Ja. Man skal bare sørge for helst at have gennemført dansk, engelsk og samfundsfag. Godt. Ja. Jamen, det kan være, du vil vise eller fortælle lidt om hovedforløbene lige. Ja, altså overskrifterne hedder jo detail, som vi kender som butik. Handelsassistent, det er business to business, det vil sige virksomheder, der handler med andre virksomheder, det vil sige der, hvor supermarkederne køber deres varer, eller der, hvor Matas køber deres varer, eller tøjbutikkerne køber deres varer, det er handelsvirksomheder. Så er der kontorassistenten, og det er en overskrift på de specialer, man kan vælge som kontorassistent, om det er inden for offentlig administration, altså på kommunerne, rådhuset, eller man vil være administration, altså privat virksomhed, eller et af de andre specialer. Jeg skal lige sige her, at lægesekretæren er ikke en mulighed længere som kontorassistent, for det er en akademiuddannelse, det er blevet til. Og endelig er den sidste mulighed eventkoordinatoruddannelse, sådan en projektlederuddannelse. Ja. Godt. Ja. Jeg tænker, dig som vejleder, tager du dig kun af sådan rent faglige ting og praktiske ting, eller hvis man nu kommer som elev, og der er lidt knas på hjemmefronten, eller man har noget bøvl med uddannelsen, er det så også noget, du kan hjælpe med? Ja, altså udover at rådgive omkring uddannelse, og man nu er på den rigtige uddannelse, som det nu passer til eleven, så tager vi os også af altså det her med at gennemføre uddannelsen. Har man problemer på uddannelsen med at komme på skolen, lærerne, fagene, eleverne, eller i det hele taget problemer med skolen, så kan man komme ned og få en snak, og man kan lige få vendt problemstillingen, og hvad kan man gøre ved det. Det kan også være en personlig ting, altså man ikke har noget sted at bo, eller man har ingen penge, eller man der kan være mange forskellige ting. Så alt mellem himmel og jord. Alt mellem himmel og jord, så prøver vi at finde en løsning på det. Og vi har åben rådgivning eller åben vejledning faktisk hver dag. Og jeg er på Nørrebro. Det lyder godt. Ja. Mille, jeg kan se, det tikker ind med en masse spørgsmål. Det kan være, at vi skal tage nogle af dem lige. Det tænker jeg. Vi kan lige starte med et spørgsmål fra Elisabeth, som spørger, om det er svært at finde en praktikplads som eventkoordinator. Altså lige nu er det rigtig, rigtig svært. Ja. Men det må jeg også. Det tror jeg også, du kan jeg sige. Jeg er også eventkoordinator, så jeg kan svare på, at selvom det faktisk ikke var corona, så var det rigtig svært også før. Men man kan selvfølgelig også sige, i og med, at der ikke er sindssygt mange events lige for tiden, så er det jo bare ekstra svært. Men du skal påregne, at det er bare svært, og mange forventer faktisk, at man kommer og måske har noget med i bagagen. Så frivilligt arbejde og sådan noget, for lige at komme lidt ind i varmen, er altid en rigtig god idé. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Ja. Den er ikke nem lige nu. Nej, den er ikke. Nej. Hvad har du ellers til os, Mille? Der er også en, der spørger, nu skal vi se en gang her. Hvis man har et OK-snit, men ikke er uddannelsesparat, hvad gør man så? Så kommer man til en samtale med en studievejleder typisk, og så finder man ud af, om der alligevel er grobund for, at man kan starte på sit grundforløb, og finde ud af, om det er den vej, man skal, eller om man alligevel skal tilbage og på FGU, eller man skal måske noget helt andet. Altså man tager en snak med de elever, der søger ind, og giver dem en mulighed for at egentlig bevise, at de godt kan finde ud af at starte på en erhvervsuddannelse. Okay. Og så kan vi godt optage eleverne. Hvad hvis man er undervejs blevet skoletræt og har brug for en pause? Hvordan er det så i forhold til ens uddannelse? Ja, det kan man godt. Altså så stopper man jo simpelthen efter grundforløb 1 eller efter grundforløb 2, og så venter man, til man synes, man er klar. Og det følger med ens grundforløb, så det ja, det har du med dig. Ja. Det bevis har du med dig og kan komme tilbage igen og sige, nu vil jeg egentlig gerne gøre min EUX færdig, fordi nu vil jeg gerne læse videre. Man kan godt gøre det efter grundforløb 2, hvis altså man ikke vælger kontor, men hvis man vælger en af de andre retninger, så kan man efter allerede grundforløb 2 gå ud og finde sig en praktikplads. Så er det altså ikke en EUX, man har, men så har man en EUD-uddannelse. Men det er en mulighed, hvis man bliver skoletræt undervejs. Yes. Ja. Nå, Mille, er der flere gode?
Der går nok et tømrer spørgsmål. Det kom med det. Vi tager dem alle sammen. Hvis man ikke kan få en læreplads? Ja, det er sådan, at hvis man ikke kan få en læreplads som tømrer, når man er færdig på GF2, det er jo først efter et år, man faktisk skal finde sig en rigtig læreplads ude i en virksomhed. Så er det sådan, at man er uddannelsesgaranteret. Det vil sige, at er man først påbegyndt GF1, og selvfølgelig ikke har for meget fravær, og det skal man passe rigtig godt på med, også i forhold til at søge læreplads, så er det sådan, at man er uddannelsesgaranteret. Det vil sige, at man kommer ind i skolepraktik, og så får man hjælp til at finde en læreplads, men de tager en under vingerne i den periode, man ellers skulle have været ude ved en mester. Som det står og falder med lige nu, så er der masser, der bliver bygget derude nu, så det er nemt nok at finde en læreplads, hvis man i det hele taget er ihærdig selv med at søge lærepladser. Ja. Godt. Og jeg kan se, at der kommer rigtig, rigtig mange spørgsmål hele tiden, og vi kan selvfølgelig ikke nå at svare på dem alle sammen på chatten, og det kan vi heller ikke her. Men I er altid velkommen til at ringe ind til vores uddannelsesrådgivning på 33 88 03 00. Så skal de nok svare på den. Vi sidder der hele aften indtil klokken 19, og så er vi der alle hverdage fra 9 til 15 og til klokken 14 torsdag og fredag. Men vi skal nok tage nogle spørgsmål. Vi tager spørgsmål her løbende. Men Morten, skal vi ikke have dig på banen nu og fortælle om EUX teknisk? Ja, for bare lige at vende tilbage til det her med, jeg hedder Morten Schmidt og er lærer ude på Nørrebro Tekniske Skole og har været på teknisk skole i 16 år, nu hedder vi jo Next, og var med til at starte den her EUX-uddannelse op for nogle år siden. Og nu er det jo blevet gået fra at være sådan en lidt hemmelig uddannelse til at blive en mere oplyst uddannelsesretning. Ja. Og den er for dig, som står efter 9. eller 10. klasse og står og vakler lidt imellem og skal det er et ordinært gymnasie, eller skal ud og finde sig en læreplads. Og der er den her uddannelse helt optimal, fordi du både får en studenterhue på efter 4,5 år cirka, og du får et svendebrev, som du kan gå ud og arbejde med ude på byggepladsen. Det gode ved det her, det er jo også, at man kan, at man kan læse videre og blive noget andet, efter man har fået den her studenterhue eller også svendebrev. Der er nogen, der vælger at blive bygningskonstruktør, ligesom mig selv. Der er nogen, der vælger at blive arkitekter. Der er nogen, der vælger at gå ud og blive håndværksmestre. Der er nogen, der vælger at blive politibetjente. Der er nogen, der vælger at blive ingeniører. Så der er en bred vifte af mulighed for at læse videre bagefter, hvis man for eksempel har været arbejdet i nogle år som tømrer og fået ondt i ryggen eller bliver træt af det, så har man mulighed for at læse videre, uden at skal supplere med at skulle ud og finde HF-uddannet, hvilket bliver dyrt jo, når man har været vant til at tjene penge. Ja. Vi kan jo lige vise her, hvilke hovedforløb vi faktisk har på Next inden for den tekniske retning. Ja, det er jo sådan, at den afdeling, jeg er på, det er Building and Construction, som det hedder meget fint. Og der samler vi så både dem, der skal være møbelsnedker, dem, der skal være bygningsnedker, dem, der skal være tømrere og dem, der skal være industriteknikere. Og de går i samme klasse det første halve år, før de ligesom får smagt på, hvad de egentlig har lyst til at blive, og det vælger de så, når de kommer på GF2. Ja. Så til sommer, når man er blevet færdig med sin 9. eller 10., så melder man sig til, og så efter et halvt år, så vælger man så den endelige retning. Ikke? Ja. Dagen. Hvordan er det, må jeg lige hurtigt spørge, hvordan er selve opbygningen på UX teknisk, kontra, det kan vi jo prøve at vise sig. Det kan vi lige se på hvordan man kan se, for den er forskellig fra business. Ja, vi kan tale ud fra den her, det er den, der er i midten her, af plankerne, kan man sige. Så man starter sådan set i den orange zone. Det er så vores GF1 og vores GF2. Og som sagt, så vælger man så fag, når man kommer her til jul, altså næste år. Ikke? Og så når man når til sommerferien, så skal man så ud i lære i et halvt år. Og der kan man se mere specifikt her, at det er delt op sådan, så kommer man ud i lære, kommer tilbage på første hovedforløb, kommer ud i lære. Og nu siger lære, så er det ud i virksomheden, og så tilbage på anden hovedforløb, ud i lære, og så til sidst, så bliver man så student og udlært inden for faget. Hverdagen på EUX vil jeg godt lige komme lidt. Hvordan er det? Ja. Hverdagen på EUX er jo også fantastisk, hvis man er en lille smule skoletræt, men alligevel gerne bygge på.
Man kan for eksempel have samfundsfag om formiddagen mandag morgen, og så bliver man rigtig træt af at sidde ned. Og så vælger man så at gå ned på værkstedet ned til mig, og så bygger man så de næste fire moduler dernede. Så man har nogle vekselvirkninger. Så kan det være, at man så tirsdag har mig nede på værkstedet, bliver træt af at høre på mig. Og så skal man op og have dansk i fire lektioner, for eksempel. Så man når ikke at blive sådan helt skoletræt. Så er der så en anden ting, jeg lige vil sige i forhold til det. Det er, at vi prøver at lave sådan nogle tværfaglige, med et meget flot ord, undervisningsforløb, hvor vi bygger mit fag sammen med danskfaget, og sammen med matematik, og sammen med fysik. Så det ligesom giver mening i forhold til det her med at gå på EUX. Så. Jeg tænker, som nu det her med, at du viste os, at skoleforløbene er jo længere end på en almindelig EUD-uddannelse. Ja, det er det. Hvad er der? Altså det vil jo sige, at ens mester skal undvære en i længere tid. Ja. Hvad er der fordel ved at være EUX-elev? Hvad kommer man med, som en EUD-elev ikke kommer på? Ja, det vi hører ud fra mestrene, det er jo lidt, at vores EUX-elever er lidt mere reflekterende. Ja. De er lidt nemmere ved at forklare kunderne, hvad det er, de står og laver. De er lidt nemmere med at, måske beregne nogle ting, som en almindelig EUD-elev ikke ville have været. Ja. Og så er der så omkring det, du siger om de lange skoleforløb der. Det er jo sådan, at mange mestre får øjnene op for at tage to lærlinge. Ja. Altså to EUX-lærlinge. Så den ene er på skole, og den anden er ude at arbejde. Okay. Kommer bag på skole, og den anden er ude at arbejde. Så man hele tiden sørger for at have en elev. Ja. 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 Smart. Ja, det er rigtig smart. Afslutningsvis, eller mit vedkommende, altså hvis jeg stod og skulle vælge, da jeg kom ud af 10. klasse, om jeg ville være tømmer, eller jeg ville være, student. Altså, jeg stod også og vaklede mellem det. Så ville jeg helt klart have valgt EUX-uddannelsen. Hvis jeg skal gøre lidt reklame. Ja, hermed sagt. Ja. Jamen, Mille. Ja. Nu er du stadig og besvarer spørgsmål. Vil du ikke gøre? Ja, det synes jeg skal. Kom du herom, og lad os høre lidt om, hvad du er for en, og hvorfor du har valgt EUX. Ja. Ja, jeg hedder Mille, og jeg er 16 år gammel, og ja, jeg går på EUX Business ude i Ballerup. Og jeg har lige afsluttet grundforløb 1, og skal i gang med grundforløb 2 her den 18. Og jeg kom direkte fra 9. klasse og startede på EUX Business. Og grunden til at valgte det var fordi, at jeg var ret skoletræt, og jeg havde egentlig ret gode karakterer. Og så stod jeg bare tit og tænkte, hvad skal jeg bruge det her til i undervisningen? Og så hørte jeg om EUX, som var en kombination af den gymnasiale uddannelse og erhvervsuddannelsen, og så tænkte jeg bare, ej, det var jo helt perfekt, fordi så behøvede jeg ikke at have oldtidskundskab og alle de der basic gymnasiale fag, som man i hvert fald slet ikke ved, hvad man skal bruge til. Og så startede jeg EUX Business, og det der er fedt ved EUX'en, det er, at man har nogle fag først og fremmest, som er meget virkelighedsnære, og specielt også opgaverne. Og det er fedt, fordi man får nogle værktøjer, man ligesom kan bruge, når man rent faktisk skal ud på arbejdspladsen og arbejde og fungere i en virksomhed. Så det er helt klart virkelig fedt. På din uddannelse, ifølge dig, hvad synes du så er det allerfedeste og det allerbedste? Ja, vi skal jo lige sige, at du er eventkoordinator. Ja, jeg vil gerne være eventkoordinator. Jeg tror, det fede ved det er, altså der er så mange fede ting. Jeg tror, at det er både undervisningen, at man får så mange gode værktøjer, man kan bruge, når man skal ud og arbejde. Og så tror jeg også det her med, at skolen går rigtig meget op i fællesskab. Og mine første 2 uger på grundforløb 1, det var faktisk bare sådan en intro-uge, hvor vi lærte hinanden at kende og var på en introtur, som var mega fed. Og vi lærte hinanden mega godt at kende og på den måde fik bygget et virkelig fedt fællesskab op. Og så også bare det her med det kombinationen. Af både erhvervsuddannelsen og gymnasiel uddannelse, man har så mange muligheder. Det synes jeg er mega fedt. Jamen dejligt. Ja. Tak. Der er et spørgsmål på chatten, som der bliver ved med at dukke op, hvor man kan tage tømmeruddannelsen i Københavnsområdet. Det kan man enten i Rødovre på noget, der hedder Tæbyvej, eller også så kan man tage den inde på Rebslagvej inde på Nørrebro. Ja. Ja. Jamen det kan være lige til at starte med, Mille, indtil du får den rigtige hue på. Så får du den her på mig, og så kan du gå om og læse en masse spørgsmål op, så kan vi få Morten ham igen, og så kan vi svare på nogle af alle de spørgsmål, vi har her. Ja. Du giver det bare gas. Jamen, jeg kan lige starte med et, nu skal jeg lige se, hvor vi var. Ja, der er en, der spørger her, at han er i gang med at tage, eller hun er i gang med at tage en HF-enkeltfag lige nu, og så spørger personen, hvordan og hvornår han eller hun kan søge ind på en voksen EUX-medieretning.
Ja, det kan jeg ikke svare på lige nu, men der er nogle af de her erhvervsuddannelser, den findes ikke med UX. Og jeg er faktisk i tvivl om den her mediegrafiker. Der synes jeg, I skal ringe ind og spørge vores uddannelsesrådgivning. Ja, det ring ved, på det ved 33 88 03 00, og de sidder klar nu, så ja. Giv den bare gas. Gør det. Ja, så er der en, der spørger, jeg er lidt skoletræt, og hvem giver hårdt. Om det som ligesom SS, det er måske lidt mig, der måske i hvert fald kan svare på det til at starte med. Det kan vi godt sige noget. Altså, jeg synes det er fedt, at det netop ikke er så hårdt. I spørger sig i starten, der skal lærerne også vurdere, hvor vi alle sammen kommer fra. Nogle kommer fra 9, nogle kommer fra 10. Og nogle kommer fra efterskole, så det er fedt, at, ligesom, at lærerne skal ligesom vurdere, hvor vi alle sammen sådan, kommer fra, og det er niveauet. Så de er virkelig gode til sådan, at tage det stille og roligt i starten, så vi alle sammen kan følge med og starte nogle ret basic ting. Nu er jeg selvfølgelig ikke startet på studieåret nu nummer 2 år, men det har jeg så hørt skulle være selvfølgelig lidt hårdt, men det er også 2 år, jo, vi skal det er. Hvad hører du, Gitte, som vejleder? Ja, men det er også, altså det starter meget blødt ud, kan man sige, på grundforløb 1, og så bliver der lige lidt mere pres på grundforløb 2. Ja. Men det er til at have med at gøre, man har mange timer, og så har man også lektier, men knap så meget. Når man så kommer på selve UX-året, så er der knald på. Der skal man være struktureret, og man skal være god til at bruge sin tid fornuftigt, fordi der er virkelig må jeg knald på. Det er også, hvad jeg hører det her. Ja, det er en blid start, men igen, både i forhold til det, om det er hårdt eller ikke hårdt, altså det her med dagene er brudt op. Jeg vil sige, som udgangspunkt, så er det jo ligesom med alt andet her i livet, så hvis man hele tiden sørger for at få afleveret sine opgaver og for at komme med, præcis. Så får man jo hjælp undervejs. Det vil sige, at lærerne tager det stille og roligt, forklarer tingene flere gange. Der er også noget lektiehjælp, man kan få, hvis der man har meget svært ved f.eks. matematik eller fysik, eller hvad det nu kan være. Så det går stille og roligt, men der er, jeg vil sige det på den her måde, de har travlt de unge mennesker, og der er ikke tid til hvad hedder det, mange timers fritidsarbejde. Ja. Det er en hård uddannelse. Og det er der ikke, fordi en man skal tænke på, at den er jo komprimeret, så at man får både en studenterhue og svendebrev på en gang. Ja, ja, og 2 år på business, ikke 2 år med fag. Der har man 3 år på gymnasiet. Ja. Så der skal læses nogle lektier. Man skal ikke fortvivle. Altså, hvis man er lidt i tvivl, så synes jeg, man skal starte op på UX. Og så give den gas, og så skal man nok komme med. Ja, ja. Helt sikkert. Ja, vi har lige Elisabeth, som spørger, om man får lov til at køre vogn, når man får hue på efter de 2 år. På business i hvert fald. Ja, ja. Hvis det tømmer, så er det jo først efter de 4 år, der er de ude at køre vogn, ja. Så hue er lige med vognkørsel. Ja. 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 Det er godt at vide. Det er sikkert derfor, der er også nogen, der tænker, at I skal have en hue. Der er kørsel efter de her 4 år, bare på business. Eller på teknisk. Ja. Godt. Ja, er der flere? Ikke lige, som jeg lige kan se, som ikke er blevet sparet på. Det er godt. Det kan jo godt være, hvis vi lige så skal sludre lidt her til sidst, at man typisk kører sin far, som er håndværker, og siger, du skal være tømrer, eller du skal være snedker. Ja. Det er et godt, solidt fag. Og mor siger, nej, du skal have en studenterhue, osv. Så har man jo her muligheden for at få begge dele, kan man sige. Og det vil sige, hverdagen er jo ikke så mindpræget på, at man sidder ned hele dagen og skal høre op. Den bliver brudt op, så man godt kan overkomme og have måske samfundsfag 4 lektioner, uden at man brækker halsen på det. Ja, præcis. Godt. Jamen, jeg ved ikke, Mille, om der kommer flere ind. Nej. Det har været nogle gode spørgsmål. Ja, det er rigtig gode spørgsmål. Vi kan ikke rigtig det nå synes alle jeg. Sammen, men der er Og nej, som Morten siger, vi kan ikke nå alle spørgsmålene. Og det er også derfor, I rigtig, rigtig gerne må ringe ind til vores uddannelsesrådgivning, der sidder hele aften til kl. 19 på 33 88 03 00. Og hvis der nu er nogle andre uddannelser, I godt kunne tænke jer at høre om, for eksempel nogle byggeuddannelser eller industriuddannelser, det kan også være, at I gerne vil høre lidt mere generelt omkring det her med uddannelsesvalg, så kan I klikke i beskrivelsen. Der er forskellige links, hvor I kommer ind i nogle nye rum, og der starter vores sidste runde, hvor man kan høre om, det starter her kl. 18.15. Så det kan I lige nå at høre en omgang mere. Og ellers så håber jeg, I har fået en hel masse ud af det, og igen, beklager, vi kan slet ikke nå alle spørgsmål. Jeg tænker, det var det. Ja. Ha' en god aften, og tak for det. Hej.